Hej. Så er vi på vej på tur med den lille dame, og vi rocker foran. Første gåtur, mens hun har været her. Det bliver hyggeligt, stille og roligt. Så kom vi på tur, og damen blev lidt hektisk igen. Tempoet bliver sat op, I kan næsten også høre det på hendes sko. Der er tempo på, og hun kigger, og hun er noget stresset. Så det er ikke som hjemme på banen. Hun røg stressniveauet altså lige op. Nu er vi jo ordentligt stået, vi har heldigvis kompagnon med, men vi går altså lige 8 gange hurtigere end dem. Også meget at kigge på, ikke også, Thies? Ja, det er så god. Kæmpe høj. Stressniveauet falder langsomt. Vi er stadigvæk lidt op at køre. Lige nu øver vi bare en masse følg mig. Det kan vi sige, at man skal gå her og ikke overhale. Det er lidt svært. Men som I kan se, så begynder det altså at gå i den rigtige retning. Nu har vi gået en kvarters tid og bare øvet på, hvordan man håndterer stress. Det er jo det, det handler om lige nu. Det handler ikke om, at hun skal lære at gå tur egentlig. Det handler om, at hun skal lære at håndtere, når man bliver stresset. Så det går meget fint. Altså en dejlig hest. 10 minutter mere gået. Stressniveauet er faldet yderligere. Tempoet er kommet lidt ned. Jeg vil faktisk overskue at sænke hovedet og kigge på ting. Uden at bare fare videre. Så det er så fint. Fremad. Ja. Nu er vi snart hjemme igen. Det var en god første tur. Hun tager det så pænt. Kigger og opmærksom. Skal lige lære at håndtere sit stress. Gør ikke noget. Jeg bare vurderer stresset på. I på den her side, skat. Det er altid svært at filme og træne hest samtidig, men jeg vil jo gerne vise jer, hvordan det går at se ud. Okay, kør. Rigtigt. Super tis. Så er vi klar til endnu en dag med Rosa. Hun havde fri i går efter vores gåtur. Blandt andet for ligesom at prøve at sørge for, at det her stresshormonet, kortisol, det ligesom bliver holdt på et lavt niveau. For det er sådan, at når man bliver meget stresset, og stresshormonerne derfor stiger, så bliver de faktisk liggende i kroppen helt op til 8 dage. Så derfor kan det være en fordel, hvis ens hest har været meget stresset en dag, lige at give den et par fridage. Naturligvis forårsaget af, at dens fridage foregår, hvor den slapper af, og ikke ligesom bliver mere stresset. Så derfor så havde Rosa fri i går. Efter vores gåtur, hvor hun jo var lidt oppe at køre. Ikke meget, men nu er vi jo ved at nørde i detaljerne. Så nu tænker jeg, at vi skal ud og skridte lidt igen i dag. Og så ser vi, hvordan det går. Hun er virkelig enorm kontaktsøgler. Hun har lige haft en halv times græsning. Og så når hun skal ind for græs, så kommer hun bare, når man kalder. Græs, du vil så gerne snakke, ja. Hun er meget, meget, meget sød. Så er vi klar til endnu en ridetur med Rosa, og det gik jo allerede meget bedre i dag. Rosa, hun har selvfølgelig stadigvæk konfliktadfærd, og det sker også stadigvæk, at hun stopper op ligesom her og bliver sur, hvor hun sparker bagud med bagben, og hun bakker. Og det eneste, jeg stadigvæk gør, det er bare at sidde og fortælle hende, jeg vil ikke slås, og det er okay. På et eller andet tidspunkt, der kommer jeg jo til at begynde at lægge en lille smule pres på hende, for ligesom at hjælpe hende ud af situationen. Fordi at jeg jo selvfølgelig gerne vil begynde at kommunikere ned til hende. Men så længe, at hendes adfærd stadigvæk er så ofte og så tydelig, så vælger jeg bare at afvente. Og som jeg har sagt tidligere, så vil jeg jo sige til jer, der ser den her video, at det her er jo ikke min løsning på en træningssituation ved alle heste. Den her træningsmetode er jo meget specifik omkring Rosa. Og grunden til, at jeg har valgt den metode, er en kombination af, at hendes adfærd har været på grund af tidligere ubehag og smerter. At hendes adfærd, den jo er kommer af en grund, som I kan høre her. Det ved jeg godt, at det gør alt adfærd. Men Rosa har en meget tydelig grund. Og så helt sikkert også det niveau af anspændthed, hun generelt har i træningen. Og det er jo vigtigt at sige, at timingen fra rytterens side er jo selvfølgelig alfa og omega, da den her metode jo lige så nemt kan gå den fuldstændig forkerte vej. Så det er ikke fordi, jeg nødvendigvis vil anbefale, at man bare går i gang med derhjemme og sidder helt stille og venter på sin hest, den er færdig med at lave adfærd, før man gør noget. Så få endelig hjælp, hvis I selv har en hest, der har problemer.
Så I kan se her, vi går altså skridt meget bedre i dag. Stadigvæk med lidt højt hoved, stadigvæk med lidt tempo på, men vi fik altså meget mere skridt ud af det i dag, og I kan se, der kommer også momenter, hvor hun faktisk begynder at tilbyde at komme længere ned. Så alt i alt, så begynder det altså stille og roligt at gå fremad med Rosa. Jeg skridter jo stadigvæk her uden stigbøjler, og det gør jeg altid i starten på nye heste, for at være sikker på, at jeg slapper af mine ben, men også fordi, at jeg gerne vil kunne hoppe af. Er der en situation, hvor jeg føler, vi er lidt for presset, så vil jeg hellere hoppe af, end jeg vil sidde på og tage en kamp, der slet ikke er nødvendig. Og så kan man sige, jamen Camilla, lærer du så ikke hesten, og det er okay. Det er en helt anden snak, men det gør jeg altså ikke i det her tilfælde, og derfor har jeg valgt at ride uden stigbøjler i starten. Og I kan se, Rosa, hun begynder også her at blive mere afslappet. Så alt i alt, altså en dag, hvor det hele det lige så stille begyndte at gå fremad, og Rosa begyndte lige så stille at forstå, at det hele faktisk er okay, så længe hun bare er med, er afslappet, og at rytteren faktisk prøver at guide hende, så hun kan gøre det rigtigt. Vi vil jo altid gerne sætte hesten op for succes, sådan at jeg kan rose hende så meget som muligt, i stedet for at forsøge at sætte hesten op til ligesom at fejle. Som der jo desværre stadigvæk er nogen, der bruger træningsmetoder, hvor man prøver at fremprovokere en reaktion i hesten, for så at skælde den ud. Og her gør vi lidt det modsatte, hvor vi prøver ikke at fremprovokere en reaktion, for så til gengæld bedre at kunne rose hesten. Så I kan se, her svarer hun også bedre frem for mit signal. Og begynder lige så stille faktisk at sætte tempoet ned og være okay med, at jeg sidder der. Så vi har stadigvæk konfliktadfærd den her dag, men det begynder altså langsomt at blive mindre og mindre. Og det er jo også sådan, at vi ønsker, at det skal være. Ja, så sød. Hun kommer hver eneste gang, jeg kommer ud på folden. Så kommer Rosa. Hej Rosa. Hej skat. Det er ikke dig nu. Jeg tager lige Rocky først, han kommer baby. Så han kommer snart. Ja, hun er der flytter, nu kommer ham, der bestemmer. Så er det Rosas tur igen. I dag skal vi bumtræne lidt for første gang. Og grunden til det var, at vi var ude at ride i går, og jeg vil gerne ikke ligesom ride hende hver dag. Vi vil gerne vil lave lidt af alt muligt forskelligt. Og nu har jeg tilfældigvis lige lagt en bum ud, fordi jeg har bumtrænet nogle andre heste, og så tænkte jeg, nå ja, det kan vi da lige så godt starte lige så stille på. Så nu må vi se, hvad damen siger. Det er stadigvæk med fokus på afslapning og lang og dyb, og at alting er jo kvalitet over kvantitet. Og det er også derfor, jeg kun har arbejdet hende i skridt og lidt trav. Fordi at jeg gider ikke at skal til at arbejde hende i alle gangarter, og vi får en masse konfliktadfærd. Vi kan lige så godt tage det helt fra bunden af op. Og slet ikke i tvivl om, det også er det, der kommer til at løse alle hendes udfordringer. Så nu vil vi se, om damen er med. Nu har hun jo hver gang, jeg er kommet ud, været sådan her. Tag mig! Så må vi se, om hun har lyst den her gang til at komme med ind. Det er altså svært, når man lige har afvist dem 10 gange, og så er de sådan her. Nå, er det faktisk mig nu? Så vi lige møde Dino på vejen. Hej! Goddag, Passen. Åh, der kom hun. Goddag. Jeg skal nok ind. Hun er så sød. Virkelig, virkelig sød og blid. Jeg er helt vild med hende. Du har et rigtig godt sind, ikke? Ja, du har et rigtig godt sind på mig. Så. Det vinder han grin på. Jeg har ikke min pivo med i dag, så jeg kan ikke rigtig filme samtidig. Men det går egentlig okay. Men ja, som I kan se her, så er hendes probioceptorer er helt af helvede til. Probioceptorer, det er jo selve følesansen af, hvordan man skal bevæge sig, når der er ting. Så det vil sige, at det skulle gerne være sådan, når hun ser bundene, så kan hendes hjerne kommunikere ned til hendes fødder, hvordan hun skal bevæge sig. Den her evne, den mister rigtig mange heste inden for den lidt mere traditionelle sport, fordi vi rider så meget rundt i runde på sandkassen. Så den skal vi lige have lidt tilbage, den her evne til, at hun kan se, hvor hun bevæger sig. Nu kan jeg se, at hun bliver lidt frustreret over, at jeg står og snakker her og ikke træner hende. Jeg kan se, hvor lang og fin og dyb hun går. Så det ikke er med, at hun skulle træde. Godt. Ja, det er lidt mærkeligt. Og træneren ikke er opmærksom, det skal man være. Men nu er du lige blevet en videodagbogs hest, jo. Så det går fint, men vi skal have gang i de der probioceptorer. Det vil helt sikkert også hjælpe hendes koordination og frustration lidt.